De fleste erhvervsskoler og erhvervsakademier tilbyder en eller anden form for projektledelse i deres kursusportefølje. Det vi kan i Mentrix, det er, at vi kan tilbyde akkrediteret undervisning i Prince 2 og Scrum og mange andre produkter. Men det er altså alle sammen programmer, hvor man bliver certificeret. Hvorfor er det vigtigt? Jamen, de tilbagemeldinger, vi har fået fra markedet, er, at står man i en jobsituation, så er det selvfølgelig meget godt, at man har modtaget noget træning i projektledelse, eller man måske også har noget erfaring. Men hvis man ikke har en certificering, som man kan putte på sit CV, jamen så optimerer man ikke sine muligheder for at få jobbet. Så derfor er de her kurser her helt afgørende, hvis man skal gøre sig parat og klar til at få et nyt job.